Ikke for at man har det godt en anden måde at filme, så du kan skærmerne ud. Nej, så bruger den mere batteri, fik jeg lige at vide. Det var derfor. Det skal jeg ikke fortælle. Det gør ikke noget. Jeg tror tit du. Jeg kan ikke. Hvem er det som skal kæmpe? Chris. Ja, Chris. Så må vi... Kom nu! Kæmper mærke, at man ikke får meget op at stå Så Christian! Christian, angreb hans ben! Det hopper lidt. Nå, Christoffer! Ja, sæt de knæ, så det bøjer ind i røven på ham. Det er godt. En ganske... Sorry. En ganske normal. Herpå. Skub på hans knæ, så du kommer over i half guard. Men han havde lå meget rødt, og han lå lidt. Han havde ikke strukket sit ben frem, så jeg kunne godt forstå. Nej, Christoffer, plads på hans knæ, så du lægger hans knæ ned, det andet knæ, og så går du i half guard. Det andet knæ. Ja. Men jeg var lige ved at sætte, at han lavede den faktisk, men altså, det er jo bare smerte, ikke? Jo, der er ikke noget far der. Så jeg tænkte, det går sgu nok. Den skal bare lige æde. Jeg skal ikke noget i morgen. Ja, det er mandligt at håbe. Jeg synes, det er mandligt at håbe. Ja, Ja, smuk, Christoffer, smuk. Der bliver vi lige trænet af. Ja, så. Det var faktisk rigtig meget. Team. Det gør jeg ikke, det der. det er fint, fordi det ikke er mærke, det er vindpuglen, han rammer jo ikke, jeg går deroppe. Jeg kan huske, du gik ud med en fin blå her. Det var sgu da ikke dig. Det var det faktisk. Det var det, man skader. Det var mig. Eller din måde lave til, det er ikke dårligt, men hvordan så er jeg lige op igen. Jeg kunne spille lidt imod, men han havde lagt. Jeg prøvede også den anden, ikke? Det var mærkeligt. Sæt dig ned her. Det er stærkt. Det er rigtig stærkt. Kom så, sådan, Chris. Godt det der. Du på ham.